meget speciel bane. Hvordan har kroppen det? Speciel bane, det var pænt sagt, synes jeg. Kroppen er selvfølgelig træt. Det tror jeg, de fleste af de her spillere er. Meget duelt spil, mange lange bolde, ikke så mange pasninger. Og det er generelt hårdt for kroppen. Lige præcis. Nu siger du specielt, det var sødt sagt, men de forhold taget betragtning, var 0-0 så et forventeligt resultat? Er forventet, det ved jeg ikke, men vi går selvfølgelig efter sejren, men det er svært, det er tilfældighed, og det er svært at regne med nogle gange, især i fodbold. Du var selv involveret i en episode i første halvleg med Mathias Sanka, hvor, når man ser på billederne, godt kunne ligne, du skulle have rødt kort. Hvad siger du selv til det? Jo, men altså, jeg vil ikke benægge, jeg rammer ham, selvfølgelig gør jeg det. Men dommeren også dømt straffe til at starte med. Han har to hænder rundt om livet på mig, og jeg prøver bare at vride mig fri. Andet er der ikke i det. Men altså, selvfølgelig, jeg siger også til Mathias bagefter, at jeg er ked af, at jeg rammer ham. Det var ikke med vilje. Jeg prøvede at komme fri. Jeg håbede på at komme foran til en duel, og det er lidt svært, når han har to hænder rundt om mig. Men altså, det er ting, der sker i fodbold, og det var i hvert fald ikke med vilje, og det håber jeg også, han ved. Tilbage til din egen position. Du har været ude i en lille måned, og alligevel er du en af banens bedste spillere. Siger det noget om dig, eller noget om de andre? Det ved jeg ikke. Jeg havde i hvert fald sat mig i hovedet og skulle prøve at vinde alle mine dueller i luften. Det er en svær opgave, især når man står over for sådan en som corner, som er fysisk stærk og duelspiller. Men altså, jeg synes, vi har godt styr på dem. Jeg mener også, at vi stod godt dernede, selvom det selvfølgelig var hårdt til tider. Men var det ikke meget fedt at have de der infights med corner? Jo, selvfølgelig det. Det er jo det, fodbold handler om. Det handler om duelspillet, og det må man sige. På sådan en bane, så bliver det rent duelspil. Det kan måske også godt være lidt for meget en gang imellem, men det må vi tage med.